Velkommen tilbage til Cykelcentralen. Jeg står her med Torgild Cykelmansen. Hvad er det, du godt kan lide at lave, og hvem er du? Jeg elsker simpelthen at cykle. Det er min helt store inspiration, og jeg er faktisk på vej til at blive Danmarks største cykelmester. Jeg er faktisk taget ud her i dag for at træne til den årlige Tour de København, og jeg har været så heldig at få Cykelcentralen med mig herud. Ja. Og hvordan er det, du træner til det her Tour de København? Ja. Tak fordi du spørger. Jeg træner benhård cardio hver eneste dag. Jeg starter faktisk lige fra jeg står op om morgenen. Så laver jeg cyklisten, mens jeg ligger i min seng. Og så... Hvad det? Det er jo den der, hvor du ligger på ryggen og så med benene op i luften. Kan du demonstrere? Ja, kan jeg da godt. Se, så drejer man benene, og så det træner din vagus maximus, til når du skal ud og cykle, og det er alle de rigtige muskler. Alle de vigtige muskler, de sidder hernede. Og så kan man også tage det next level, så gør man sådan her. Det er supercykleren. Det er faktisk mig, der har opfundet den her. Hjælp! Prøv at se her. Det er rigtig godt eksempel her. Det er en cykel, som aldrig ville kunne klare den på banen. Af adskillige grunde. Først og fremmest, den er helt sort. Vi ved alle sammen, sort det er en langsom farve. I forhold til min seje røde cykel, som er meget hurtigere end den der. Den har et fad på foran, som er sådan, hvad skal du bruge fad til? Det er jo bare ekstra vægt. Det eneste, der kan stå på det der fad, det er trøstepræmien. Den vil aldrig nogensinde kunne vinde et cykelløb, det her. Og vi kan se, at den er helt klam og rusten i forhold til min lækre, sprit, nye, røde cykel. Så det der, det er noget lort. Det er noget værre noget. Nå, men er der noget musik, du godt kan lide at høre til, når du cykler? Ja, der er faktisk, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, men der er sådan en speciel rytme, jeg rigtig godt kan lide. Den går sådan... Og det er faktisk, jeg elsker den sang så meget, at når jeg træder i pedalerne, så gør jeg det til rytmen af den sang. Og så effektiviteten eller at træde i den rytme, den er enormt god. Jeg tror aldrig, jeg ville have kommet så langt, som jeg har, hvis ikke at det var på grund af den simple tone. Nå, jeg har også hørt, at du fra en ung alder har gået op i at cykle. Er der noget om det? Hvorfor er du begyndt egentlig med alt det her cykleri? Jeg cyklede faktisk ud af min mors vagina. Jeg er simpelthen bare lavet til at cykle. Jeg er cykelmesteren fra en helt ung alder. Jeg vandt min børnehaves store årlige cykelløb hvert år, da jeg gik i folkeskole. Ja, så man kan sige, fra da jeg var helt lille, har jeg altid interesseret mig for at cykle. Og sådan vil det fortsætte for evigt, at jeg bare vil være cykelmester. Og sådan en inspiration, den må have en eller anden form for idol. Har du et idol? Selvfølgelig har jeg det. Alle danske cyklere, de har sådan en overfladisk idol som Vingegaard. Men Vingegaard, han er ok til at cykle, men han er ikke lige så god som mit idol. For mit store idol, det er Egon. Cykelmyggen Egon. Og ham, som for at gå tilbage til spørgsmålet før, han har også været mit idol, siden jeg var helt lille. Jeg så den der myg, og så tænkte jeg, det er fandme imponerende, at den der myg, den kan cykle så godt, som han kan. Og at der findes en cykel i så lille størrelse. Og cykelmyggen Egon har bare været mit store idol lige siden jeg så den film. Så kan du godt lide myg? Nej. Ikke specielt. Ja, som sagt, altså, jeg kunne ikke gøre noget for træd. Jeg er en fredelig person, og jeg elsker alle dyr. Nu når du taler det her om dyr, har du nogle kæledyr eller lignende derhjemme? Nej, det tager for meget tid. Jeg kan ikke cykle, hvis jeg har et kæledyr. Jeg har kun brug for én ting at holde af i hele mit liv. Den her skattebas. Så jeg har ikke tid til kæledyrs pjat. Jeg kæler ikke. Jeg cykler.
Jamen, jeg synes bare, at Torgild har brugt alt for meget tid. Han begynder ikke at drikke eller se sine venner længere. Og jeg føler, at han må gerne cykle, men han skal bare også bruge tid på sig selv. Prøv at hvad du siger. Martin, hvad fuck er det, du siger? Ja. Du ved godt, cykling er min store inspiration. Det er mit liv. Jamen, du skal også tænke på dit eget helbred og din sundhed. Det er jo ikke sundt, hvis du ikke drikker eller spiser længere. Jeg har ikke brug for at drikke eller spise. Jeg har brug for at cykle. Det tager over dit liv. Cykling putter liv i mine år. Okay, Martin? Men kan du ikke huske, da du var lille, og vi så Cykelmølle Eggen musical sammen? Vi var venner over det, og der skal tænkte du på dig ikke selv. sige til mig! Vi er venner! Nu skal du rykke dig. Hvad er så cykler Jeg elsker dig! Nu cykler jeg derover. Ikke det der. Ryk dig. 3. Du skal tænke på dig selv. Jeg elsker dig! Nå, men jeg synes, jeg har hørt noget med, at du sidste gang i Tour de København kom nummer 2. Ja. Og det var fordi, at jeg var op mod Bjarne Hansen. Og vi ved alle sammen, Bjarne Hansen han er på steroider. Bjarne Hansen, han er en fusker. Han laver fup. Han er en fupmager. Og han snød. Og den eneste måde til at komme forbi mig, han tog også en genvej midt i racet, men der er ikke nogen, der tør anerkende det. Og han er en snøder, og Bjarne han skal dø! Bjarne han skal dø! Så synes jeg bare, at vi burde tage en slapper med det her cykel, ikke? Måske bare et år, ikke? Et år, hvor du ikke går efter Tour de København. Jeg vil hellere dø. Du gør det så svært, det her. Jeg vil bare gerne have det bedste for dig. Dit helbred. Det bedste for mig, det er at cykle. Jeg synes du har fået for meget. Træk! Må ikke røre. Hun er min. Jeg tror ikke, det er dig længere, Torgild. Ja, mit navn er Coach, og jeg er Torgild Cykelmansens coach. Og lad mig sige dig en ting. Han sutter, du må ikke fortælle ham, at han er lige dernede, men han sutter fucking hårdt. Han er forfærdelig, han kommer aldrig til at vinde Tour de Copenhagen, han kommer ikke til at vinde den Tour de France, han kommer ikke til at vinde noget. Det der om børnehave, han sagde, det er slet ikke sandt. Prøv lige at se på ham! Se på ham! Altså, jeg bliver betalt godt. Jeg bliver betalt meget godt. Men det betaler ikke længere for den mængde af psykologtimer, jeg har brug for. Hvordan går det egentlig, Torgild? Jeg gider ikke at snakke. Hvad har jeg gjort? Så jeg var på ferie her i Mallorca her i sidste uge. Mega fed ø, og specielt for cykling. Det er en fantastisk cykelø. Og i Spanien og på Mallorca der har de sådan et koncept, der hedder siesta, tror jeg det hedder. Og så jeg har lavet mit eget koncept, der hedder cykelesta, som midt på dagen, så tager jeg en lur med min cykel. Og en gang med min coach også, når han ligesom er til stede. Så vi tre gutter bare. I kan høre, hvor meget han nyder det. Væk med dem, hvad laver du? Cyklista, kan du huske, vi har snakket om dem? Hvad? Du sagde godt måtte. Ud! Cykel! Giv mig 3 baner mere! Se på den her autist. Prøv lige at se på ham. Tror vi, han kommer til at ramme mig? Det tror jeg. Jeg ved ikke engang, om man kan finde ud af at bruge sine bremser. Torgild! Hvad så, coach? Du kan jo ikke engang fucking stoppe din cykel. Okay. Hvad er der galt med dig? Jeg har lige stoppet den. Du er rap. Så du, hvor flot jeg lige kørte op ad bakken? Flot. Ja. Ja, det her det er Torgild Cykelmansen. Lige præcis. In the kød, som man nu siger. Torgild, vi skal have en snak. Hvad så? Kom med. Torgild, du er helt forfærdelig. Du kan ikke finde ud af at cykle. Du har brugt, du sutter,
Du kommer aldrig til at vinde i Copenhagen. Du er fuldkommen delusional. Hvad fuck er det, du siger, mand? Du er nødt til at give op. Du er nødt til at give op. Jeg skal jo ikke til at give op, mand. Jeg vinder. Nej, du gør ej. Du kommer aldrig til at vinde. Jeg slår dig ihjel. Hvad? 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 Ej! Hvad er det, du laver? Du skal på banen! Ja. Som sagt, altså... Jeg kunne ikke gøre noget for træet. Jeg er en fredelig person. Jeg er lige blevet udfordret til et cykelløb af min lortecoach og lorte Martin. Mig, cykelmesteren Torkild, tidligere andenplads, som burde have været førsteplads i Tour de København, er lige blevet udfordret af de der to lorte derovre. Så nu kommer jeg til at totalt gennemsmadre dem i det her cykelløb. Bare se det her. Der kommer en Torkild. Taber. Okay, din lort. Så gør jeg klar. Så cykler vi. Ja, okay. Altså. Lorte. Au. Hvis I kan følge med, selvfølgelig. Filmhold. Hvor er Torgild egentlig? Ja, det var godt. Var han ikke? Det var underligt. Nej, men jeg tænker ikke, det kommer til at tage så lang tid. Der er bare nogle minutter måske. Det kan umuligt være mere end sådan 10 minutter. Ja. Ikke også? Snyder også alt muligt, mand. Altså, I doper over det hele, mand. Jeg havde modvind hele vejen, og I havde medvind hele vejen. Altså, du står... Som vej. Nej, Torgild, stop med at være sådan en dårlig taber. så godt kan I tog en genvej. Vi er dernede ved søen, mand. Vi har snakket Og om det det er bare, her. I snyder så fucking meget, mand. Altså, præcis. Vi har De snakket om snød det her. hele vejen, og de tog dope midt i ræset. Og de... Fuck. Vi har snakket om det her. Ej. Nu har jeg været fine i 3 år. Jeg havde fucking Ejgil, mand. Torgild, du skal slappe af, okay? Du skal lære at være en god taber. Okay? Det er okay at tabe. Det er okay at Fuck med jer! Fuck med jer! Lad vi her. Agil, du er nødt til at tage dig Fuck jer! Jeg tager hjem! Ej,